så er slutspurten sat ind på dobbelt op på abonnementer. Hvad betyder det? Det betyder selvfølgelig, at hvis du går ind på onlinehund.dk, så får du, uanset hvad for et abonnement du vælger, så får du dobbelt op. Det vil sige, at vælger du en måned, så får du to måneder, etc. etc. Ikke? Så du får dobbelt op. Men det slutter nu. Det slutter den 3. søndag den 3. oktober 2021 kl. 24. Der slutter det. Det nemmeste, du kan gøre, det er jo selvfølgelig bare at gå ind på vores hjemmeside og gå ind og bare købe det. Fordi det ligger i kurven til, at din periode er simpelthen bare forlænget med det dobbelte af det, du har købt. Du kan også gøre det via MobilePay, men der skal du lige følge instruktionerne hernede under, hvad der egentlig står, hvordan du skal gøre det, og hvad for et nummer, du skal gøre det på. Ikke? Og til jer, der ikke sådan lige helt ved, hvad er det egentlig, man får? Man får Danmarks største online hundetræning, det vil sige, at vi har over 400 videoer liggende derinde. Vi har det på fra valp af med flere forskellige valpe. Hvordan gør du det rigtigt fra starten af, så du ikke laver fejlene? Okay, har du lavet fejlene, så ligger der hundredvis, vil jeg bare lige sige, af videoer om de forskellige ting, hvordan vi har løst, når man har en problematik. Hvad er det, vi gør? Hunden, den er sur på andre hunden. Den trækker. Den har ressourceforsvar. Den kan ikke være alene hjemme. Der er alle scenarier. Hunden hopper op. Altså, alle scenarier er derinde. Fordi jeg har trænet alle scenarier med så mange hunde nu. Og det har vi filmet, og det kan I se, hvordan jeg løser. Og det skal I sådan set bare kopiere, og så gør vi jeres egen hund. Så husk lige, det er nu, at det handler om, at det er, at du kan få det dobbelte. Og det kan du frem til på søndag den 3. oktober 2021 til kl. 24. Og jeg glæder mig til at se jer derinde. Så vi ses.